Hej, velkommen til Kite Danmark. Jeg vil gerne præsentere en best trainer guide for dig. 1,5 kvadratmeter. Grunden til at præsentere 1,5 kvadratmeter fra best, det er den mest sunde trainer guide vi har. Trainer guiden leveres således i sådan en lille pose som den her. Selve trainer guiden indeholder en guide, en træningsfarve, en bar og nogle liner. Det vil jeg lige vise dig. Når du modtager trainer-guiden, ser den således ud. Der skal ikke pumpes luft i den her. Der skal ingenting. Der skal bare monteres liner, og så skal den flyde til luften. Der er luftkanaler ind. Guiden er bygget en rigtig god kvalitet og flyver i ingen vind. Det er rigtig godt legetøj til familien. Der er små børn på stranden, den kan flyve på sagt i ingen vind. Det er også, at der er til i gang med kitesurf, der anbefaler Kite Danmark stærkt at købe sådan en her. Det giver dig på den dag, hvordan du skal flyve den farve, hvilket er vigtigt, inden du kommer på kursus. Sammen med det får du selvfølgelig også en bar. Baren ser således ud. Der sidder nogle ganske fine liner på. Rigtig god brudstyrke på op til 150 kg per line. Det er mere end rigeligt, du kommer aldrig trykke på fejl anden. Som det ikke var nok, når du kører en best trainer, så får du også en gratis DVD med. Det er det eneste mærke, der har valgt at sige til dig trainer guide, at du får en DVD. DVD'en er en instruktion til, hvordan du får trainer-guiden i gang, hvad det er, du skal lære med trainer-guiden, hvilke vindområder du skal lære for at komme i gang med kitesurf. Det er utroligt vigtigt, at du har sikkerheden i orden, inden du bliver ud af kitesurf. Om du vælger at tage et kursus eller ikke gør, så skal du have sikkerheden i orden. Det får du med en trainer-guide. Du får stabiliteten ind på rygsøjlen og sæde, inden du begiver dig i vandet. Det er så vigtigt. Når du har været i gang med kitesurf, så er der rigtig mange, der bruger dem. Altså, når du er startet, så er der mange, der bruger trainer-guiden. Efterfølgende til skateboard, til rulleskøjter, til skøjter med mere. Altså, der er jo egentlig sjovt sådan en trainer guide, så det er ikke bare en engangsinvestering, en træsinvestering. Det er en god investering til dig, der skal i gang med det værste ting. Hvis du har mere information, eller brug for vejledning i form af kurser, eller brug for vejledning i form af kitesurfing, så kontakt os, kitedanmark.dk. Vi ses derude. Hej!